δηλαδή αυτά τα βλέπεις από την αρχή. Jeg er nødt til at køre frem, jeg kan ikke holde det her. Der er ikke plads. Hvad skal jeg? Ind med dig. Jeg kører ind på min ryg. Sæt kom nu ind på den. Helvede, han spurgte, den er åben og alt muligt. Jeg troede sgu ikke, der var... Var det ikke... Hej. Ingen panik. Jeg prøver bare at komme ind. Ingen panik. Hej. Det er lukket af Roskilde. Hej. Nu får du helt... Jeg har ikke været der i 2 døgn. Skal du smage tangsalat? Nej. Det smager så boldbrødre. Så skal du altid lige gøre sådan her. Så tager du din pinde, ikke? Og så... Så smager den lige på det. Det er god soja. Var det hans pinde, du brugte? Så... Nej, præcis. Jeg vil godt finde sushi pinde 101. Du tabte et rasp, du skal være med. Okay. What? Åh, ja, okay. Hvad er den anden dag, sådan en gang, så? Jamen, det er ham den anden, ikke? Åh, ja. Jeg skulle have lukket min i hans mure. Åh, oh, hvordan fanden er du kommet herud? Hvis jeg passer. Jeg lugter virkelig meget sved på mine tæer, så jeg vil lige hoppe i bad. Så skal jeg lige lave et thumbnail. Oscar? Sidder du og ser porno? Du skal bare lige noget hurtigt. Bare prøv at lukke til de her strømper. Gør det nu. Det er for views. Jeg tror bare, jeg smider dem ud. Altså, de er virkelig slemme. De skal sgu ikke ligge i vores skraldespand. Kasper, jeg kan smage dine sokker. Ja. Bobby, du skal ikke slikke på dem. Bobby, de er Roskilde-syn. Ja. De er rigtig Roskilde-syn. Og så I har gæsteværelse, siger du? Ja, halvt. Okay, halvt. Jeg tænkte, du kunne sove her med alle vores papkasser. Nå. Jeg kan ligge lige der. Og så nyde udsigten. Hvorfor den så ridset? Skal vi tage dig? Ja, så er udsigten her. Ja. Jo, det ligger man bare til at sove nu, så. Hvad er det, vi skal nu, Oscar? Vi skal ned og købe sådan nogle klemmer til vores nipples. Nå, det er det, vi skal. Jeg har lånt noget af Oscars tøj her, og det sidder ikke særlig stramt på mig. Man kan for eksempel se min brystvorter, og så... Det er sjovt, at det gør det altså også på mig, når jeg har t-shirts på, så kan man også se... Kan man godt se din brystvorter? Det er ekstremt meget. Jamen, det er... Bobby,
see right now is a dog shitting in its natural habitat. Ja, du skal. Vi skal lige ind og handle ind til en monsterkage, som vi skal lave. Så spørger jeg, vi lige finde ud af, hvordan man bager en kage. Det er meget godt at lige vide som altså, det første. Vi har bare fundet sådan en super god opskrift på sådan en god der kage, og så putter vi bare en energidrik i. Alle tiders mumse chokoladekage. Det er ikke bare chokoladekage, det er mumse chokoladekage. Og de havde alt undtagen energidrik, så det må vi lige finde et andet sted. Det blev så Red Bull pizza, eller pizza, Red Bull kage i stedet for, fordi jeg ikke gider til at gå hele vejen ned for at købe Monster. Så ja, det blev Red Bull i dag. Lækkert, det er lækkert. Så har vi lige fået lavet hvidt bakke kage. Og det vil jeg lige redigere nu, så jeg skal lige redigere det. Nå, men nu er klokken ved at være 1:30, og nu vil jeg hoppe i seng. Du skal i seng, Kasper. Du vil også gå i seng, vil du ikke? Ja, du skal i seng nu. Ja. Nej, vi andre, vi må gerne være oppe. I bliver oppe, eller hvad? Ja, vi bliver oppe lidt. Okay. Nå, nå, men så går jeg i seng. Så hvis du bare ligger den og sover, ikke? Så. Ja, skide godt. Kasper, det bare træk vejret, eller lad være med at trække vejret.